Goddag, mit navn er Toge Jensen. Jeg er indehaver af TJ Catering, og vi har fået bygget det, der vel nok kan siges at være Danmarks største mobile køkken i 6 containere. Det står i øjeblikket her ved Hurup Plejehjem, hvor det er udlejet for en længere periode. Men jeg synes, vi skal prøve at gå indenfor og se, hvordan det ser ud indenfor. Velkommen med ind. Her er vi så inde i vores varmeafdeling, og her har vi blandt andet en 300 liters gryde, som også har været brugt til at lave høns i asparges til 2500. Og som I kan se over gryden, er der et vindue af hensyn til arbejdsmiljøet, at der kommer lys nok ind. Her har vi så tilberedningscontainer. Der er koldjomfru. Vi har en stor rummelig vask. Og så har vi en 60 liters røremaskine, hvor vi kan lave flødeskum til 700 i løbet af et kvarter. Her har vi så yderligere en tilberedningscontainer. Som I kan se, der er god plads til at tilberede, og der er rigelige afsætningsmuligheder til grej og råvarer. Her i den sidste container har vi anretterrum. Det bliver i øjeblikket brugt som pakkerum. Man kan bruges helt efter behov og indrettes med det grej, som man har lyst til. Her går vi så ud i forområdet, hvor der blandt andet er fleksibel gulv med skridsikker mønster. Og herude er der også gennemgang ind til vores opvaskeafdeling. Og det er både med grovvasker og almindelige opvasker. Den kan tage 60 kurve i timen, det vil sige ca. 1000 tallerkener. Og umiddelbart ved siden af har vi vores kølerum, som er over 10 kvadratmeter stort, med reoler og plads til alle råvarerne.